Hej alle sammen. I dag der har jeg min søster med, og hun vil hjælpe mig med min giveaway. Og det er grundlovsdag i dag, så jeg tænker, at jeg kan lige så godt bare give den væk. Og ja, du kan vælge, vinderen kan vælge om, jeg har sådan en klistermærke der, som I kan få på, hvis I har lyst til det. I kan også få noget skrevet på, eller I kan op på den ren. Så ja. Vi har 6 deltagere med i konkurrencen, og vi vil nu trække en af dem. Så Simone hun vender hovedet opad, og hun vil trække en tilfældig vinder. Så vi venter, og hun trækker en, og lad os se, hvad vinderen er blevet. Det er Christina Hansen. Du har vundet det cover, som jeg gav væk. Det her cover. Så ja, du må godt skrive til mig i en besked over Facebook eller YouTube, så vi lige kan få aftalt det. Hej hej. Hej alle sammen. Det der er min søster Simone, som det er grundlovsdag, og jeg vil vinderne, jeg kan Jeg tror ikke, det er en kloksang.